Rising Danes her, og vi spiller Borderlands igen. Jups. Vi skal tørne de her missioner ind, eller den her. Den her. Den her, ja. Ikke de her. Eller har vi to? Vi har en. Har vi kun en tørne ind? Ja. Okay. Wow. Og jeg kan ikke køre bil. Nå, det er trist. Nej. Og der er alle mulige plader, der stikker op i jorden, som skal undgås. Nu er jeg med boost. Ej, genialt. Jeg fandt den. Nå, det kan vi ikke. Det er ikke her. Det er ikke her? Nej. Nå, jamen så skal vi bare videre. Rikke, hvor skal vi hen? Den her vej, og så op her. Oh yeah. Alle veje fører til Rom. Ja. Eller til New Haven, eller hvad den hedder. Det er også kommet vist. Oh yeah. Så, sådan kunne man jo også gøre det. Ja ja, jeg vinder dig lige. Du er et spejlæg. Der skal vendes. Margarina. Margarina. Okay. Tønder du ind, så tager jeg kasserne. Oh shit. Jeg tønder ind, du tager kasserne. Nej, for jeg er så dårlig til de der kasser. Og også til hvor missionen faktisk skal tøndes ind. Jamen jeg er på at tønde den ind. Du kører for langt nemlig. Så jeg skal tage kassen. Jeg ved ikke hvor kassen er. Nå, jeg tænkte på bare kasserne her oppe ved hende her. Nå, jamen så skal jeg lige derind. Jeg har lige problemer med at komme væk fra bilen. Og jeg er host. Host? Ja. Dø med min fugl. Åh, så døde den bare. 10.000. Jeg tænkte også sådan lidt. Lige efter jeg havde dræbt sådan en lille af de der spejderstemser. Fik jeg 10.000 XP. Skal Rex være så irriterende? Ja, jeg kan heller ikke forstå, hvorfor de der spider-damser skal være så irriterende. Spiders. Det er faktisk ikke noget ud. De er irriterende. Jeg elsker dem. De mobber mig. Oh yeah. Nå, du skal ikke have den. Nej, jeg skal ud efter den. Ej, en syg SMG. Hvad har den helvede? Den skader 230. Seriøst? Nej, det tog rød. Totalt dårlige shotguns. Jeg skal bare høre en reaktion. Ja, det er så fedt. Ja, ja. Er det? Margarina. Oh yeah. Nå, hvor skal vi hen? Det ved jeg ikke. Jeg skal lige, før du laver travelen, så skal jeg lige ned efter kisten. Claptrap Freed. Hvor er det? Richard Gordo. Nå, det, jeg tror det er ovenpå. Ellers kan det. Nej, jeg skal lige tjekke. Det er Old Heaven, okay. Så tager vi bare en første trappe. Første trappe? To class mods til dig. Pistol fire rate, 72%, 2 i deadly skills, 2 i loaded skills, 3 i rented skills. Jeg har et artefakt til dig. Og det kan du ikke lige gøre. Og en class mod til berserker, godt nok. Den ser du bare. Ja. Tænker også. Nå. Er vi klar til Old Haven? Ja. Vent, skal vi til Old Haven? Hvor skal vi så hen? Jamen, jeg kan ikke huske det. Om det var new eller old. Okay, det var old. Ja. Old Haven. Here we come. Nå, du er inde i din eventøj. Så vi kan ikke. Sådan der. Der er spænding på dig. Oh yeah, Old Heaven. Jeg hedder dem. Jeg synes de er sjove nok. De giver måske bare lidt modstand i forhold til hvad vi måske ellers har været vant til. Ja. Løbe, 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 løbe. Hvor fanden skal vi hen? Og vi skal langt. Skal vi langt? Det her map, det er sgu da ikke særlig højt eller stort. Ej, men
hvis du kigger på størrelsen af mappet, så hvor langt vi skal i selve mappet? Vi skal bare til bunden. Så det er faktisk ikke så voldsomt. Nej, men du måske ikke lige tænke på en ting, hvor hårde de er, dem vi møder på vejen. Vi stormer igennem og dør halvvejs. Det er i orden. Ikke din storm, for det er snød. Ah! Okay, vi stormer ikke igennem. Fordi der er også en turret. Jeg er død. Tydeligvis. Ej, det kører for mig, mand. Du dropper mig bare. Ja, jeg kan selv ikke nå det, så... Ja. Nå, du lever stadig. Så altså, at vi måske... Vi ikke skal give den sådan bare storm. Tror du? Jeg tror, vi skal tage den lidt med ro. Ja. Så spawner jeg bare sådan i en fight. Som du bare stiller dig i. Åh, shit. Åh, shit. Åh, shit. Hvor er det helt præcis, du står? Ja, lige ved siden af dig. Tager du Gatling tøden? Det gjorde jeg så. Har du taget dem begge to? Jeg er i gang med at tage den ene. Nå. Jeg prøver at se, om jeg kan få den. Der. Det var den ene. Problemer? Ja, måske. Tag din launcher frem. Hvorfor? Fordi er den ikke rimelig beast. Min sniper er syge. Lige nu. Fordi der kan jeg bare skyde for langt distance. Ja, jeg er længere fremme. Og hvad? Du er nu jeg har level 12 i submachine gun. Hvad siger du? Du er nu i level 12 i submachine gun. Er du ikke bare glad? Nej, faktisk ikke. Hvorfor er du glad? Kom nu, dø! Det er sindssygt! Dø nu! Brænd i! Dø en brand. Sådan der. Kom nu, Gatling, til et skyd på ham. Oh. Den eksploderede bare. Ja, det var fordi, jeg skød på den. Ja, jeg har også lige skudt på den. Hvor en beast, hvad hedder det? Hvad hedder det? Ej, ja. Jeg failer. Assault rifle har du. I never die. Åbenbart. Oh yeah! Kan vi dræbe ham? Eller? Hvem? Alle mulige. Det er bare en. Ej, vi kan ikke dø! Tak! Hvorfor har de så mange green egg mods? Kunne jeg godt tænke mig at vide. Ja... Det er et godt spørgsmål. Selvfølgelig får jeg sat ild til ham. Nå, han er død. Det er typisk. Ja, den er der. Hvor er den? Ja, der. Lige foran dig. Ej, du kan da heller ikke se noget. Nå, det er. Hvad laver du derop? Det var... Det er... Den var fanget, så... Åh, nu er den nede. Den hang stadig derop for mig. Wow, you're not dead. Nej. Hvor er du heldig. The final piece. Nå, du er i 31 nu. Ja, ja, det er jeg også. Og han er åbnet sit sted. Nej. Ej, hvor var han flabet? Du er en svin. Ej, altså. Nå. On a boat. You're on a boat. I'm on a boat. You're on a boat. Åh, der er fjender. Der er fjender? Hvor er der fjender? Er der fjender? Hvor er der fjender, er der venner? Jeg ved så ikke, om der er venner.
Jeg har ingen anelse om, hvor jeg går, men jeg er på vej tilbage. Jeg er på vej. Jeg er der næsten. Ja, det er du. Og jeg har 444.000. Hvor er det, vi skal hen? Vi skal til Salt Flats. Og hvordan fanden går vi derover? Sådan. Og vi forsvinder nu. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Anime. Det skal man jo sige. Ja. Vi er her. Hvad laver vi her? Det ved jeg. Det er den der skide ting. Jeg kan ikke lide den. Den der ryste ting. Okay, vi skal kun lige herovre. Nå, jeg kan i hvert fald ikke se den ryste ting. Jeg synes, det er sådan lidt underligt. Tag lige en bil. Nå. Eller jeg tager en bil. Ja. Snak med Claptrappen. Skal vi snakke med Claptrappen? Skal vi sandsynligvis. Skal vi da ikke? Jamen bare skynd dig at tage en bil. Jeg løber. Jeg kan jo ikke løbe lige så hurtigt som dig. Vel? Sådan der. Oh yeah. Så vi begynder at være ved slutningen af spillet nu. Salt Flats. Ja. Yeah. Nej, og det er den der sej. Jeg elsker de der gravkor. En gravkor? Ja. Ja. Wow, hvad skete der der? Nå. Det var mørkt. Hvor skal vi køre henad? Det er et stort område, det her. Ja. Er det? Vi skal prøve at kigge på kortet. Se på stort det her. Det er et åbent område, tror jeg. Ja, som er stort. Ja, okay. Det kan jeg godt se. Prøv at tænke på at gå herhen. Ja. Det er godt, du sagde, at vi skulle tage en en bil. Ja. Og vi skal springe den der i luften. Skal vi... Det kan jeg godt lide. Og jeg bliver... Der er folk, der kommer hjem til mig nu, kan jeg høre. Okay. Så jeg kommer lige om lidt. Hvis du kan dække mig. Ja, så småt. Men vi skal dræbe tre flere af de klipper, der biler. Mathias, det her det klipper vi ud af filmen. Det er lige går. Ja. Okay. Så sådan, jeg gemmer mig herom. Christian er tilbage om... Eller, vi er bare tilbage om 2 sekunder for jer. Og nu er vi tilbage. Oh, yeah. Jeg nåede at dræbe 2, og jeg kunne ikke nå at beskytte Christian. Men jeg skal lige have sat lyden ned. Skal du sætte den lyden ned? Ja, fordi jeg kunne næsten ikke høre dig. Og det er lidt ærgerligt. Okay, hvor end vi skal hen? Vi skal kort sagt bare ind i herinde af. Vi skal i hvert fald også lige dræbe flere af de der køretøjer. Hvor er det i den her? Ja, men det er bare ikke... Jeg tror ikke, det går så godt med at ramme, så... Nej, det er nok ret i. Skal vi finde sådan en... Der. Kørestation? Der. Er den der? Åh, sten. Ja, oh, catch a ride. Og våbenshop. Uuuuh. Elsker våbenshops. Ja. Så går vi og leder efter nogle flere. Den er beast, den SMG der. Okay, så køb den. Jeg kan ikke vente så langt som jeg bruger den. Hvad er den til? 32-33 stykker. Okay. Så for dig er det... 1 eller 2 levels. Ja. Men stadig, man kan hurtigt nå at finde noget bedre. Bare sådan lige. Meget. Det er jo det. Nå, hvor er den der sidste en henne? Følg de der fjendetegn. Fjendetegn? Nå, ja. Det kunne man. Den er derovre. Er der en derhen? Ja, den er inde i huset. Og den død. Yes, så skal vi finde en eller anden
Nu skal vi ind til midten af den der. Infected. Okay, der er vist kun én vej eller sådan noget. Ellers er der flere. Jeg er i hvert fald ved én vej nu. Ja, jeg er ved den samme. Ja, okay. Det er sådan et creepy sted, det her. Ja, for det er sådan, hvor at alle de der forskellige dimser, de bor. Og de bor tæt på hinanden. Ja. Det er sådan en slumkvarter. Ja. Men jeg kan godt lide, at de bor op af sådan en stor gravefidus. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den. Så er der en fik dem. Det er godt. Så der er en våbenshop. Og... nej, jeg fik ikke den alle sammen. Ja, og der er mange af dem. Der er flere... tror du ikke bare, hvor er det, der er flere kvarterer. Hvor er det helt præcis, vi skal ind? Vi skal ind... hvad hedder det? Et eller andet sted. Jeg ved det ikke. Jeg tror, vi skal hen. Tror du, vi skal over på den anden side af den? Jeg står foran. Nu. Jamen, det ved jeg godt. Jeg kan ikke lide de der psycho midgets. De er jo sindssyge. Jeg kan så godt lide dem. De er sindssyge. De er så lette at dræbe, nemlig. Ja. Skal vi prøve at hoppe over den, måske? Jeg tror måske... jump, jump, jump. Det kan jeg ikke hoppe højere. Ellers er det... nej, vi skal sgu da op på den anden side, eller sådan noget. Sikkert nok. Og vi skal kæmpe os hele vejen. Det er typisk. Ja. Så jeg går videre den her vej. Oh. Nej, der er åbning herhenne. Og der er også en våbenkasse. Så der er et monster lige om lidt. Ad, hvor ulækkert. Så drøber du bare olie. Bliver sort. Shotgun. Lort, lort. Lort og lort. Jeg tror, vi skal ind her, Mathias. Jamen, jeg skulle lige have noget armor ud. Og fuck, det skal jeg også lige have egentlig. Det er nok en god idé lige at... sæt virkelig okay, på dig, vi en shotgun eller noget. Vi kan håbe. Oppe. Ellers... nå, ja okay. Jeg havde ikke regnet med, at vi skulle op egentlig. Tror du også en lille elevator ned? Den kører jo også nedad til tider, ikke? Ja, okay. Så tænd jo. Nej, hvad nu er det? Nå, næsten. Nu er vi oppe. Ja. Og der er ikke nogen shops. Overlever vi? Og han sidder derovre. Se, han har pil på sig. Åh nej, er det ikke ham, der teleporterer sig og alt muligt shit? Det ved jeg ikke. Eller er det bare mig? Jeg husker på et eller andet. Jeg tror bare, du tænker på den anden. Jeg tror, du tænker på Slenderman. Nej. Nå. Vi flanker dem, Mathias. Selvfølgelig. Og ammo. Over det hele. Åh, de slår hårdt, dem her. Slår de hårdt? Ja, de tog bare lige alt mit skjold og halvdelen af mit liv på et enkelt slag. Et slag? Det er sindssygt. Åh! Oh, shit. Så åbner de bare en dør for alt muligt. Så dør de dog. Nå. Hvor skal vi hen? Jeg tror bare, vi skal blive her egentlig. Men der er en pil her. Her til. Ej, dem der kan jeg ikke lide. De ser slemme ud. Jeg søger lige for ammo til mig selv, ikke? Ja, sorry, men du må gerne hjælpe. For jeg har sådan nogle to store fyre sådan løbende efter mig. Eller en af dem løber efter mig, den anden den... åh... de ser jo farlige ud. Yep. Åh, han slår pis hårdt. Åh, nu er han efter mig. Nej, nej, nu er mig. Ah, fuck.
Og den ene er næsten død. Jeg skal bare lige give ham et slag mere. Og han er død. Ja, så må du gerne lige hjælpe ham den anden. Hvor er du? Han er så hårdt. Han løber efter mig. Åh, der. Level up! Åh, jeg skal så... her. Hvorhenne? Ja, nå, der. Der var sådan en fidus, der lige klappede sig ned, eller hvad? Åh nej. En badass bruser. Jeg tror, han er ikke så lige så slem som de andre to der. Prøv at se, han er næsten død. Nå. Oh shit. Det er sgu da ham, vi skal dræbe, er det ikke? Jo, det er ham, vi skal dræbe. Ej. Han prikkede til mig, så døde jeg. Jeg spammer bare min kugle ind hjem, så... Han døde sgu. Han døde? Det gjorde han da. Og han brokker så. Brokker han så? Ja, det er sådan... Okay. Det lyder pænt næste. Hvis du ligger op til at slås mod, så skulle du også kunne tage... Ej, der var noget der... Øj, våbenkasse! Nej! Og det er i gang til, men... Fuck. Ham. Det var tom. Det var det vodt key, vi fandt, Mathias. Nå, okay. Det var tom for mig. En boomstick. Nå, men vi skal slutte af. Ja. Så vi siger tusind tak, fordi I så med.